Velkommen til podcasten for dig, der gerne vil være mentalt stærkere. Vi kalder den 1% bedre hver dag. Her er Bjarne fra Mental Vinder. Jeg er NLP Master Coach og brænder for at hjælpe dig og andre mennesker til at få det bedste ud af livet gennem et mentalt stærkt mindset. Dagens gæst er Mads Hansen, en af verdens bedste dommere, kåret til verdens bedste håndboldsdommer i 2017, og nu er han her til at fortælle omkring, hvordan han er blevet en mental vinder, hvordan han har overlevet en cancersygdom, og om hans store passion for at hjælpe andre og håndbolddommergerningen. Så er det blevet podcast-tid igen. Det er tirsdag, og jeg er klar til at byde velkommen til i mine øjne en mental vinder, som, og det er det, der kender sig af mange af vores mentale vinder, det her med, at man har mødt noget modgang, og måske har været nede at ligge og rejst sig igen og kommet styrke ud på den anden side. En anden kendetegn er også, at det her det er en person, som er vant til at stå midt i en konflikt i eliteidrættens verden. Et rigtig stort velkommen til Mads Hansen, en af verdens bedste håndbolddommere, som også har været igennem et svært og hårdt kræftforløb. Så Mads, rigtig stor velkommen til dig her i podcasten. Tusind tak for det. Jeg har glædet mig til at bruge et tre kvarters tid i dit selskab. Samme her. Og Mads, du er jo en kendt person, og så er du alligevel også en privat person, som de fleste mennesker er, fordi til daglig så bor du i Vejle, og har en kone, der hedder Marianne, og to børn. Det er fuldstændig rigtigt. Ja, og så har du stiftet virksomheden Kokura sammen med Lena Bol. Og så er der det her håndbold, som fylder en hel del i dit liv. Det er også rigtigt. Du har læst op på lektien. Ej, jeg har forberedt mig lidt. Og det er jo noget af de ting, vi skal snakke omkring det her med forberedelse. Hvor vigtig er forberedelse for, at vi kan få succes? Og det bliver nok i håndbolddommerkonteksten, fordi du har jo i 2017, når du er blevet kåret til halvdelen af verdens bedste dommerpar, hvor du dengang var dommer sammen med Martin Geding. Er det rigtigt udtalt? Det er fuldstændig rigtigt. Ja, og er næsten lige kommet hjem fra OL, hvor du har været afsted sammen med din nye makker, Jesper Madsen. Det er også rigtigt. Ja, ja. Vi er jo stort set lige landet fra Tokyo, det er rigtigt. Ja, ja. Og hvad, den her Tokyo-oplevelse, som 2020, men blev afviklet 2021, kan du ikke bare lige dele lidt med os, hvordan var det? Fordi nu er det tredje gang, du var med til OL. Jo, men det kan jeg nemt. Jamen, det var jo igen en meget, meget stor oplevelse, både for mig personligt, men også for Jesper, som jeg jo er teamet op med op til sidste sæson. Det er klart nok, at alle, som har fulgt med fra bag ved tv-skærmen, har nok kunne konstatere, at det var ikke OL, som OL plejede at være pakket ind. Det var en helt anden OL-oplevelse. Og for vores vedkommende, så var den selvfølgelig også meget anderledes, end det, jeg har oplevet ved mine to foregående OL'er. Og det handlede jo primært om, at tilskuerne var væk. Det handlede om, at en stor del af det her foregik i... desværre i sådan kølvandet på coronaen, og lige nu er Asien jo ret hårdt ramt af corona, hvilket jo også betyder, at de er et helt, helt andet sted, end vi er i Danmark. Ja. Og under et normalt OL, så vil vores oplevelse være meget anderledes end en almindelig håndboldturnering, men jeg kan jo nok bedst sammenligne det her med en fuldstændig almindelig håndboldturnering, fordi det eneste, vi oplevede under OL, var håndbold. Ja. Under et normalt OL ville vi have oplevet rigtig mange andre ting, fordi vi sandsynligvis ville have set rigtig meget anden sport end vores egen sport. Og det var vi jo frataget fra den her gang på grund af corona, hvilket betød, at vi kun måtte være i vores egen arena, som jo så var håndboldarenaen. Okay. Derudover så plejer det også at være sådan til OL, at vi selvfølgelig må gå ud i den by, som nogle gange hoster OL. Og det var vi jo heller ikke muligt for os den her gang, eftersom at vi var jo i isolation på vores hotel. Ja. Det betød, at det eneste, vi så under OL, var vores hotel og den transport, som fragtede os mellem hotellet og håndboldarenaen, og så selvfølgelig hallen. Ja. Det var de steder, vi var under opholdet de 3 uger, vi brugte i Tokyo.
Ja. Men man kan sige, nu nævnte du det også selv indledningsvis, at Jesper som mit samarbejde er helt nyt. Vi startede forud for sidste sæson, og derfor betyder det også, at vi havde faktisk ret stor gavn af, at vi kunne bruge så meget tid sammen. Fordi at nu nævner du også i din indledning det her omkring forberedelse. Og man kan sige, at den her gang var der jo virkelig tid til at nørde helt ned i de mindste detaljer med alt, hvad der nogle gange hører sig vores spil til. Ja. Så på den måde var det ikke så dårligt. Og samtidig med det kan man sige, at jeg havde selvfølgelig et ret fint sammenligningsgrundlag i forhold til nogle af de andre uger, eller jeg har været til, men for Jesper var alting jo nyt. Ja. Og det gjorde jo også, at han bidrog med ekstremt meget positiv energi i forhold til, at jeg måske godt kunne tænke, hold kæft, man, det er irriterende, at det ikke var som i Rio. Ja. Men han var jo bare glad for at være en del af det. Og på den måde, så var han virkelig, virkelig god til også at holde hele den der mentale del, holde den op at køre, og sørge for, at alting altid foregik super positivt. Så alt i alt, så har jeg virkelig ikke noget dårligt at sige om den oplevelse, vi har haft i 3 uger, på trods af, at vi stort set ikke har lavet andet, end at være på et hotel og være i en håndboldhal. Ja. Og jeg tænker jo i hvert fald, og det er jo ikke bare i sportens verden, men det er jo hele verden, som er blevet ramt af det her corona. Nu har jeg snakket med en del badmintonspillere, som også har været vant til at være i den der corona-boble. Siger, vi er bare os selv, og i 2020, jamen, så må du kun være på dit hotelværelse. Du må ikke engang snakke med andre i lobbyen eller nogle ting. Og bare det kræver jo egentlig, som du også siger, mental styrke og en evne til at håndtere det her. Og der kan jeg godt lide den der sige, at der er en første gang for alting, for Jesper var alting nyt og nok fedt, og du har noget andet erfaringsgrundlag at trække på. Jamen jeg tror faktisk også, hvis jeg lige må supplere, så handler det bare om at se tingene som en præmis. Altså jeg har det lidt sådan, at og sådan går jeg ikke hele vejen igennem livet, men jeg har det jo lidt sådan, at de der ting, som vi ikke kan ændre på, dem bliver vi nødt til at tage som en forudsætning. Og det var vi meget opmærksom på, inden vi overhovedet rejste til Tokyo. Det var jo, at der var nogle forudsætninger, som vi faktisk ikke har nogen mulighed for at påvirke. Ja. Og når vi ikke har mulighed for at påvirke de her forudsætninger, jamen så er der ikke nogen grund til at bruge energi på det. Så det er langt, langt bedre at fokusere på det, vi kan påvirke. Og noget af det, vi kunne påvirke, det var jo, hvor dygtige vi var inde på banen. Ja. Og derudover kan man sige, at det at være professionel håndbolddommer, som jeg måske er det tætteste, jeg overhovedet kan komme på, der er det jo ganske sjældent, at vi faktisk får lov til at leve professionelt. Det gør vi jo, når vi er til slutrunder, når vi er til OL, fordi der skal vi ikke fokusere på andet, end at performe absolut bedst muligt. Ja. Og derfor så havde vi jo rent faktisk her det allerbedste grundlag for at levere de absolut bedste resultater. Så jeg synes, vi var gode til overhovedet ikke at kigge på alt det negative, der nogle gange var i, at vi ikke kunne komme nogen steder. Ja. Men hellere at kigge på det positive. Altså det her med at tage ting fra en ramme, der måske er lidt dårlig, lidt irriterende, og så flytte det over i en ramme, hvor alting bliver mindre irriterende. Fordi man kan jo sige, at det her med at reframe, det bruger jeg ekstremt meget i det job, som jeg nogle gange har. Mm. Uanfægtet af, om det er Kukura-regi eller det er håndboldregi. Vi kan jo næsten altid flytte tingene et sted hen, hvor de bliver bedre. Og det synes jeg, vi var ret gode til at udnytte i Tokyo. Og der må jeg sige, at der er det også fedt at fungere i sådan en teamwork, som Jesper og jeg nogle gange fungerer i. Ja, rigtig god pointe. Og lede efter det gode og se mulighederne i det. Godt. Allerede her får lytteren noget at tage med. Jeg sidder i hvert fald og nikker og siger ja. Og jeg kan godt tage mig selv i at have hoppet i nogle gange. Så det giver rigtig, rigtig god mening. Nå, men det tror jeg, altså hvis jeg skal være helt ærlig, det gør vi jo alle sammen. Og vi kan jo ikke altid bare lalleglade stige op i en helikopter og bare tænke, det er også lige meget. Altså alting kan jo ikke altid gøres op i, at vi ser ting i helheder. Fordi der er jo også detaljegrader, og der er jo ting, vi også skal ordne i vores dagligdag. Mm. Jeg synes jo grundlæggende, at, undskyld, men det hele starter ved os selv. Altså det nytter jo ikke noget, hvis vi altid bare beder verden om, at de skal være til for os. Jeg synes jo, det er ekstremt vigtigt, at vi altid fokuserer på, at når vi står op om morgenen, så bliver vi nødt til at tænke på, at det starter altså ved os selv. Og når vi så starter ved os selv, så kan det godt være, at vi kan få vores omgivelser til at hjælpe os i forskellige retninger. Men vi skal lige huske på, det er altså for enden af dagen, der er os selv, der har ansvaret. Ja. God takeaway. Og med det sætning her, hvis du så skal kigge tilbage på de ting, du har opnået i dit liv, hvad er det så, du ser tilbage på med stolthed? Nu er vi jo i den her kontekst, hvor vi snakker om min elitesportsudøvelse.
Og det er klart nok, at det er der en, det er selvfølgelig noget, jeg ser tilbage på med stolthed. Og det gør jeg jo af flere årsager. For det første, fordi at jeg inden for min sport har nået stort set så langt, som man nogle gange kan nå. Men jeg tror, jeg gør det endnu mere, fordi at jeg jo også, som du i indledningen nævnte, har været igennem et alvorligt sygdomsforløb, som jo gjorde, at jeg stod i en situation, hvor jeg faktisk ikke vidste, om jeg kunne komme tilbage eller ej. Ja. Og der brugte jeg jo i den grad sporten til at være et incitament til at kæmpe mig tilbage til der, hvor jeg var før, eller måske faktisk stå i en endnu bedre situation, end den, jeg havde, før jeg blev syg. Fordi lytter, der ikke kender dit sygdomsforløb, så bliver du i 2012 ramt af en aggressiv form for lymfekræft. Er det rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt, ja. Jeg havde et meget langstrakt forløb med min cancersygdom, og, var faktisk også i en periode meget, meget bekymret for, at jeg ikke skulle overleve, fordi at lægerne ikke rigtig kunne knække koden til, hvad det var, hvad jeg fejlede. Og deraf var vi i en meget sårbar situation, min familie og jeg, og vi var ret overbevist om, at jeg ikke kom til at overleve den her sygdom. Okay. Ja. Men efterfølgende har jeg jo brugt den positivt til altså jeg tror alle, der oplever en eller anden form for livskrise, uanset om den er stor eller lille, så tror jeg jo alle får noget læring med derfra. Og, ja. Og det groteske af det her, nu er det også 10 år siden, jeg har været syg, men det groteske af det her er jo nærmest, at jeg kan ikke huske noget dårligt fra mit sygdomsforløb. Jeg kan kun huske de gode ting, og det er jo nok primært, fordi at selvfølgelig tiden, den lærer jo nogen sår, men derudover er det også, fordi jeg er blevet klogere på mig selv, og blevet klogere på alt det, som den dårligdom nogle gange førte med sig. Ja. Og det har jo også åbnet op for en masse muligheder hen ad vejen, som jo måske både handler om håndbold, men som selvfølgelig også handler om min virksomhed. Ja. Og det er i hvert fald det, jeg tænker, at være kommet igennem sådan et cancerforløb eller andre, som jeg også har i mit team. Der har været et eller andet livstruende, som har gjort dem stærkere og styrket dem. Og det, som du så har benyttet cancerforløbet til, der får jeg jo lyst til at sige karriere, kemo og kampgejst, og så Kukura. Fordi du er jo en af stifterne bag firmaet Kukura. Vil du ikke prøve at dele, hvad er det, at jeres mission er, og hvad er det, I er optaget af? Jo, men altså helt grundlæggende, så kan det siges meget kort. Vi ønsker jo at gøre op med den berøringsangst, der er forbundet med de her livskrisesituationer på arbejdspladserne. Ja. Hvis jeg sådan skal folde det lidt mere ud, så handler det jo om, at både Lena, min kollega og kompagnon og jeg, vi oplevede nogle ting i forbindelse med vores sygdomsforløb. Lena har også selv haft en historie med kræft. Hun blev syg med brystkræft tilbage i 2014. Og der var vi begge ansat i forholdsvis store virksomheder. Jeg var ansat i en stor virksomhed, der hedder Telenor, og Lena var selv ansat i et smykkefirma på det tidspunkt, og har arbejdet også i Bestseller og andre store virksomheder. Og det vi oplevede, det var, at det var svært for alle at håndtere, at de pludselig mødte forholdsvis unge, friske kollegaer / medarbejdere, som stod i en livstruende situation. Og det betyder, at både mine egne kollegaer og for den sags skyld også min egen chef havde en meget, meget svær periode i forhold til at håndtere mig som sygdomsramt. Og vidste faktisk ikke præcis, hvilket ben både kollegaer og min chef skulle stå på. Fordi en ting er jo, at man har styr på alt, hvad der sådan vedrører HR med sygedagpenge og med det her med at have en medarbejder, der er sygemeldt i ekstra periode. Det har de fleste virksomheder styr på. Men alt det, der er svært i forbindelse med at italesætte tingene, det var der ikke rigtig nogen, der havde prøvet før. Og der var ikke rigtig en manual, man kunne slå op i. Og det betød, at da Lena og jeg, vi så tilfældigvis løb på hinanden nogle år efter, at Lena havde været syg, der besluttede vi os for, at vi ville prøve at se, om vi ikke kunne hjælpe virksomhederne med at gøre op med de her ting. Altså vi ville prøve at se, om vi ikke havde en mulighed for, ved hjælp af et foredrag og tage ud i de forskellige virksomheder i Danmark og hjælpe dem med at komme de her svære situationer til livs. Og det havde vi ret fint succes med, og det gjorde, at vi kom rigtig meget rundt, både i private virksomheder, i offentlige virksomheder og også i erhvervsnetværk, hvor vi ligesom prøvede at
at bidrage med det her budskab om at italesætte de her svære ting. Men samtidig med det fandt vi jo også ud af, at vores tid var knap, og vi fandt også ud af en anden ting, og det var det her med, at der var mange, der faktisk først tog fat i os, når det var sådan, at der var noget, der brændte. Det vil sige, at når man stod i en situation, hvor man havde en medarbejder, der var ramt af en eller anden form for livskris, så tog man fat i os, og så var det lidt som om, at så kunne vi måske lige komme og bidrage med nogle ting. Og der var det ofte lidt for sent, fordi sådan en proces her skal jo startes meget tidligere. Ja. Og det var faktisk startskud til Kukur. Det var, at vi kunne godt tænke os, at vi kunne lave noget, som for det første noget, som vi kunne investere noget mere energi i, men dernæst også noget, som vi kunne folde ud 24-7, hvor virksomheden havde mulighed for ligesom at dykke ned i de her ting, uden at de skulle have fat i os, og uden vi skulle stå på en talerstol og bidrage med vores foredrag. Så derfor så blev Kukur født. Og det man kan sige, det er, at vi i dag har flyttet det meget mere over i noget, der er livskriserelateret, fordi man kan sige, at mange oplever kritisk sygdom, men endnu flere oplever jo alle mulige former for livskriser på arbejdspladserne, og det kan jo være, det kan være hvad som helst, det kan være depression, det kan være angst, det kan være tabu omkring overvægt, det kan være nærmest hvad som helst, det kan være syge børn. Der er virkelig, virkelig mange ting, som man kan smide ind i den her livskrisekategori, og som kan være svært at tale om. Ja. Og man kan sige, det ønske, vi også har, det er jo, det handler jo rigtig meget om, at vi gerne vil være med til at skabe en kultur, i stedet for, at det bare er et quick fix. Ja. Vi håber jo rigtig meget på, at vi ved hjælp af Kukur kan åbne op for de her svære dialoger, som gør, at man rent faktisk får taget hånd om tingene, inden de sker. Og vi opererer jo også rigtig meget med det her mantra omkring at træne i fredstid. Altså sørge for at få øvet sig på de her situationer, inden de overhovedet kommer til at opstå. Så det er sådan set hele grundlaget for Kukur, og det er det, vi prøver at arbejde med hver eneste dag. Ja, spændende. Og jeg tænker, det er relevant, og det er jo også den respons, at I har fået, og jeg tænker også, at vi går videre med det og siger, det her, det skal vi have rullet ud. Og i data til den her podcast-episode kan I se, hvordan vi kommer ind og lærer mere om det her univers, eller det, som I tilbyder. Og Kukur står for Courage to Care. Er det rigtigt? Ja, men jeg vil faktisk godt lige lynhurtigt lige forklare det, fordi ja, det er rigtigt. Det er, vi har jo et payoff, der hedder Courage to Care, og vi synes jo, det forklarer meget godt, hvad det handler om. Det handler jo om det her med mod til at tage ansvar. Men Kukur er faktisk skabt ud fra en sammentrækning af ko og kure, og kure betyder omsorg på latin. Så vi har jo selvfølgelig grinet lidt af det efterfølgende, fordi folk kan godt have lidt svært ved at udtale det, og derfor så har vi også prøvet at skrive det i fonetisk skrift på vores hjemmeside. Jeg synes, du gør det godt, Bjarne, men vi har skrevet det i fonetisk skrift på hjemmesiden, så man ved, hvordan man skal udtale det. Men altså, sagen er jo også den, vi skulle også finde et domænenavn, der var ledigt. Der var lidt. Så det er vel lidt ned af flere spor. Ja. Men i hvert fald for jer lyttere, der er nysgerrige på at lære det her mere, og noget, som jeg kan i hvert fald sige for mig selv, jamen jeg har haft kollegaer og også familiemedlemmer, jamen som er blevet ramt af livskrise, og hvor at jeg i hvert fald selv har været usikker, og skal sige noget, skal jeg ikke sige noget, og det var også noget, det vi snakkede om inden her, at da du var syg, at du værdsatte, at der var nogen, som stillet op, eller kan du ikke selv prøve at sætte nogle flere ord på det? Jo, det kan jeg nemt. Jamen, jeg tror, det er jo lettere sagt end gjort, men hvis jeg skal være helt ærlig, så når man har folk, der står i en svær situation, og det er uanfægtet, om det er en leder, der har en medarbejder, der står i en svær situation, eller det er kollega til kollega, så tror jeg bare nærmest ikke, man kan sige noget, der kan gøre tingene værre. Jeg er helt klart af den holdning, at det er langt, langt værre at lade være med at gøre noget. Det er langt værre at gå over på den anden side af vejen. På trods af, at tingene er svære. Så derfor så vil mit budskab til enhver tid være, at det er meget, meget bedre at spørge ind. Ja. Og noget af det, jeg oplevede i min egen proces, det var jo, at dem, som var tæt på mig, både min familie og mine meget nære venner, jeg havde selvfølgelig en forventning om, at de var der for mig, og det var de jo også i den grad. Ja. Men jeg vil sige, at det, der næsten gjorde størst indtryk på mig, det var jo det, der kom fra uventet kant. Og det var jo i mange ombæringer, det der kom fra mine kollegaer af, som jeg selvfølgelig havde forholdsvis tæt på, men alligevel ikke. Det var jo arbejdsrelationer. Og det var måske noget af det, der hjalp mig allermest. Altså det var jo, at jeg pludselig fik tilkendegivelser, både fra håndboldmiljøet, også folk, jeg overhovedet ikke havde tæt på, men for den sags skyld også fra nogle af mine kollegaer i Telenor, som jeg arbejdede i på det tidspunkt.
Ja. Jeg har en sådan en lille anekdote fra den tid, hvor jeg ud af det blå fik en henvendelse fra en i mit team, som ringede og sagde, at han ville med til en af mine kemobehandlinger. Og at min første respons på det var, at det skal du fandme ikke. Du skal ikke med til en af mine kemobehandlinger, for jeg synes faktisk, at det er en forholdsvis privat sag, og derfor synes jeg også, at det er en lidt ulykkelig stund, at jeg sidder og får det her giftsprøjt ind i armen. Ja. Det er for langt han. Og en, faktisk ud med, han kom og hentede mig og kørte mig til hospitalet, hvor jeg jo hver 14. dag fik den her ambulante kemobehandling. Og det endte med at blive en fantastisk stund, fordi det endte faktisk med at blive en stund, hvor vi jo i den her halvanden time, hvor jeg sad i stolen og fik det her, den her medicin løbende ind i årene, der havde vi en fuldstændig fantastisk snak omkring alt, omkring livet, og vi fik grint, og vi fik grædt, kan jeg også huske. Men det er jo 10 år siden, og det her, det er noget af det, der står allerklarest. Ja. Og det, jeg synes jo, det illustrerer meget godt, at det med, at han tog ansvar, og det med, at han faktisk forlangte, at det her, det ville han. Ja. I stedet for, at han bare fortalte mig, at jeg kunne bare række ud, hvis det var sådan, jeg fik brug for det. Hmm. Fordi hvis der er noget, man ikke gør, når man står i en pressesituation, så er det jo at række ud. Altså, der er jo masser, der køber aflad ved at sige, at du bare kan ringe. Altså, fordi så har man ligesom sagt, okay, så har jeg også gjort noget. Ja, men sandheden er jo den, at det er der jo ikke nogen, der får gjort. Altså, lige så snart du står i en skrøbelig situation, så er det virkelig, virkelig svært at række ud og bede om hjælp. Ja. Og hvad nu, hvis man ikke ved, fordi I har jo et hashtag, der hedder, hvad fanden skal man sige, i Kukura. Ja. Og hvis jeg nu har en kollega, som lige er blevet syg, eller mistet sin mand, eller kone, eller et eller andet, og hvis jeg ikke lige ved, hvordan jeg skal gå til det, hvad kunne være sådan en første indledende bemærkning? Jamen altså, det er jo altid, svært at vise sårbarhed. Og jeg tror, at det der faktisk er mange, der er bange for, det er jo, at de skal bryde ud i gråd, eller de skal komme til at reagere på en måde, som de faktisk ikke kan styre. Ja. Og der kan jeg bare sige fra mit eget forløb, det var nærmest noget af det mest fantastiske. Det var jo, når både kollegaer og andre omkring mig, de viste følelser. Og det var også noget af det allerbedste. Jeg har også komplimenteret min chef for det efterfølgende, fordi at da han mødte mig første gang, efter jeg havde fået den her diagnose, og ikke vidste, om jeg skulle overleve, jamen der vidste han ikke, hvilket ben han skulle stå på. Så det første, han gjorde, det var bare at gå hen og give mig en kæmpe krammer. Ja. Og det var, altså jeg kan bare sige, jeg får helt gåsehud, når jeg snakker om det nu, fordi det virker. Ja. Det virker bare, fordi det viser jo den der umiddelbarhed, der nogle gange er, når vi mennesker, vi interagerer med hinanden. Ja. Så mit allerbedste råd, det er bare at undlade at tænke på, hvordan du selv reagerer. Det spiller ingen rolle. Bare vis din umiddelbare følelse af, hvordan du har det. Det er det allervigtigste. Og så vil jeg sige, hvis man står i en situation, hvor man faktisk har svært ved, at man på forhånd ved, at man skal sige noget eller ej, så prøv at skrive det. Altså, jeg havde flere kollegaer, som jo havde det så svært, at de ikke vidste, hvordan de skulle reagere. Så i stedet for at sige det face to face, så skrev de det til mig. Jeg fik sågar også et par håndskrevne breve, som virkede mega godt. Ja. Altså vi er i Kukura, der har vi lavet sådan nogle postkort, som man kan bruge, hvis man har det rigtig så svært, at man faktisk ikke kan få det sagt. Ja. Så formidle det på skrift i stedet for. Fordi det betyder noget, og det gør en forskel. Super masse af gode indsigter, der kan hjælpe os, som måske har berøringsangst, eller synes det er akavet, eller jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Mm. Tak. Ja, Sebastian, vi har jo fået et par lytterspørgsmål, og så vi skifter lige over til håndboldverdenen, og vi har også nogle faste spørgsmål, vi skal igennem, og dem tager vi lige først, fordi min virksomhed hedder jo Mental Vinder, og jeg kom i kontakt med dig via et opslag, hvor du skrev omkring passion, hvor jeg simpelthen bare bliver ramt, fordi det er jo det her, jeg synes, det handler om i livet, det er at finde sin passion. Om det så er for blomsterbinding, eller bestige Mount Everest, eller være håndbolddommer, eller whatever. Så der ramte mig rigtig, rigtig meget. Og så hvis vi læser om dig på din LinkedIn-profil, så bruger du ordet vinderindstilling og vindermentalitet. Og med det, jeg kender til dig, jamen hak, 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 så er du i hvert fald en mental vinder for mig, og har et mental vinder-mindset. Men hvis du skulle sætte ord på med dine egne ord, hvad er en mental vinder for dig? Jamen, kært barn kan jo have mange navne. Altså, jeg vil sige det på den måde, at for mig handler det jo ikke så vanvittigt meget om man når til tops, hverken det ene eller det andet sted. For mig handler det jo langt mere om, at man har balance i sit liv, og at man måske
formår at gøre brug af nogle af de virkemidler, som jeg selv har gjort brug af, og det er jo konsekvent hele tiden at sætte sig nogle af de her små mål i hverdagen. Det var også noget af det, som jeg brugte rigtig meget energi på, da jeg selv var syg. Det var at prøve at få de her micro-wins, som jeg kalder dem. Altså det her med, at man rent faktisk på daglig basis prøver at skabe nogle succeser for sig selv. Og succeser for en selv behøver jo ikke at være noget, der trækker overskrifter. Det kan jo være noget, der handler om sine børn. Det kan være noget, der handler om sine gode venner. Det kan stort set være hvad som helst. Og det har jeg i hvert fald selv haft meget stor gavn af, både da jeg kæmpede mig igennem mit sygdomsforløb, men også efterfølgende. Det her konsekvent at prøve hele tiden at sætte sig nogle små målsætninger, som man så prøver at indfri, enten i løbet af dagen, i løbet af ugen eller i løbet af måneden. Ja. Det fungerer ret godt. Ja, super. Hvis vi så siger, at hvis man får en medalje, eller nu har lige været olympiske lege, og dem, som har fået en medalje, siger, hold da op, var den flot, og den ser godt ud på forsiden. Men der er også en bagside jo. Så man siger, hvad er det modsatte af at være en mental vinder? Og jeg vil ikke bruge udtryk mental taber, men en, som har et mental taber mindset. Hvad kendetegner sådan en person eller adfærden? Jamen altså, jeg tror, vi alle sammen oplever det, uanfægtet af, om vi er stærke mentalt, så tror jeg alle sammen, vi kommer til at stå i situationer, hvor vi har svært ved at overskue ting, og hvor vi synes, at tingene de udarter sig i noget, hvor man ikke er en succes. Og det her, det prøver jeg da også selv ofte, altså det der med, at uanfægtet af, hvor positiv jeg ellers synes, jeg er, ja. Så kan der jo være tidspunkter i løbet af både ens dag og ens uge, hvor man rent faktisk ikke synes, man har styr på noget som helst. Ja. Og det tror jeg, at vi alle sammen kommer til, den situation tror jeg, at alle sammen vi kommer til at stå i. Og der synes jeg da bare, det er ekstremt vigtigt at kigge på, at jeg ved ikke, om vi ikke kan stige op i helikopteren hele tiden, men at kigge på det her med, at vi lever i et samfund, hvor vi grundlæggende jo har det fantastisk. Og vi lever i et samfund, hvor vi har rigtig, rigtig mange forskellige muligheder til at udfolde os. Og det synes jeg da bare er ekstremt vigtigt at holde sig for øje. Jeg har jo været begunstiget af, at jeg har kvæg håndbold bevæget mig rundt i nærmest hele verden. Ja. Og der må jeg jo bare sige, at det har jo nok også gjort, at mit udsyn det er blevet meget bredt. Og der har jeg det da næsten sådan, at uanset hvornår jeg rejser hjem til Danmark igen, så glæder jeg mig til at komme hjem, fordi de ting, som vi har opnået i Danmark og det samfund, som vi nogle gange har skabt, er jo helt unikt. Og det synes jeg da bare, at vi skal prøve at se, om vi ikke kan blive bedre til at fokusere på at glemme de der bitte små problemstillinger, men i stedet for at fokusere på, hvor fantastisk vi i grunden har det. Ja. Vi lader lige hænge et øjeblik, for det er så godt sagt. Og se mulighederne også. Det der, som du sagde, jamen, når jeg står op, så har jeg jo selv ansvar eller muligheden for at få det bedste ud af det, som du sagde tidligere. Jo, men men jeg ved jo også godt, det er jo lettere sagt end gjort, og vi kan jo ikke, det er jo ikke fordi, vi skal være jubelidioter, vel, men jeg synes jo, der er jo grundlæggende noget rigtigt i, at det handler jo altid om mig selv, altså det er jo ekstremt svært altid at bruge alle dem, der er rundt om os, som årsagerne til, at vi ikke selv når at indfri de målsætninger, som vi har, og der synes jeg jo altså bare, at vi har så lidt en pligt til, at vi altid husker at starte med, at pilen peger altså indad. Og det har jeg har fået meget ud af det. Altså, fordi jeg har da også jeg tror måske også, der sker noget gennem livet, for at være helt ærlig, uanset om man nogle gange har været igennem et sygdomsforløb eller ej, så tror jeg også, at det kan i hvert fald mærke på mig selv, at det der med, at vi bliver ældre, det har i hvert fald betydet noget for mig, i forhold til at være sådan mere grounded og måske knap så, hvad kan man sige, bombastisk i forhold til nogle ting. Og der er jeg blevet bedre til at kunne konstatere, at kammerat, nu skal du lade være med altid at læne dig op af, at det er bare fordi, der er nogle andre, der spænder ben for dig. Men du bliver simpelthen nødt til at fokusere på, at det er altså dig selv, det skal begynde ved. Ja. Super. Nu skifter vi over til håndboldverden. Fordi din rejse i håndboldverdenen, og det er også et af spørgsmålene fra Carina Vejlgaard Olesen Sørensen, det her med, at hun spørger, har du altid vidst, at du vil være international håndbolddommer? Og hvordan er den der rejse? Ja, jamen altså, jeg har jo været, man kan sige, jeg har været i gang med det her jo i, ja, lidt anekdotisk, så har jeg jo været håndbolddommer i mere end 30 år. Jeg har jo faktisk en,
Jeg har faktisk en historie med, at jeg startede så tidligt, at jeg blev optaget i Guinness rekordbog som verdens yngste håndbolddommer. Sådan. Der hænger et diplom hjemme min mor og far i glas og ramme. Stærkt. Og man kan se, at ja, det er meget stærkt. Også en lidt sjov historie i dag. Og hvor gammel var du da? Jamen, der var jeg 10 år, da jeg tog mit dommerkort. Så man kan sige, at det var, jeg fik vist også hjælp til at kunne gennemføre, dommereksamen på det tidspunkt. Ja. Og da jeg startede, dømte jeg jo kampe for nogen, der var meget, meget ældre end jeg selv. Men nej, jeg har ikke altid vidst, at jeg ville være håndbolddommer. Og hvis jeg skal være helt ærlig, hvis jeg havde haft niveau til at spille som Mikkel Hansen eller Mathias Kissel, så havde jeg nok gjort det i stedet for. Ja. Men jeg tror, jeg ret hurtigt konstaterede, at min håndboldkarriere, den havde nok endt med seriehåndbold. Og jeg fandt ud af, at jeg var væsentligt bedre til at udøve de der ting inde på banen, som jeg nogle gange kan, end det at kaste med bolden. Ja. Og så kan man sige, så tog det jo fart sådan i min gymnasietid. Det var der, hvor jeg faktisk løb på Martin, som jeg jo dømte med i næsten 25 år. Ja. Og der fandt vi ud af, at det samarbejde, som vi nogle gange kunne få op at stå, det kunne godt føre os i første omgang forholdsvis langt i Danmark, og efterfølgende også langt både i Europa og på den internationale scene. Så nej, det er jo ikke noget, jeg vidste fra barns ben, men jeg fandt jo ud af, at jeg måske havde nogle evner i den her retning, der kunne gøre, at vi kunne komme til at møde nogle af de der spillere, som vi så ikke kunne komme til at mødes, hvis vi selv havde spillet. Ja, okay. Og 2003, hvis jeg har forberedt mig rigtigt, så bliver du international dommer. Ja, det er rigtigt. Ja. Mm. Kan du ikke prøve, fordi nu har vi snakket lidt forberedelse, så handler det også om noget udførsel, men der er også noget evaluering, altså for at sige, hvad for nogle mål har vi, og nu har du snakket omkring de her micro wins. Mm. Hvad ligger der, fordi nu har du dømt EM og VM finaler for herrer og damer, og en lang række andre ting, Champions League finaler har været med til OL også 3 gange. Hvordan forbereder vi os, og afvikler, det har jeg jo set mange gange, og med hvad evaluering, altså hvad ligger der der for at kunne være en af verdens bedste håndboldsdommere? Jamen, det kan man jo dele op i flere forskellige momenter. Altså, der ligger selvfølgelig en hel del forberedelse sådan i forhold til at være fysisk fit. Mm. Og man kan sige, at nu holder jeg ret meget af alt, hvad der har med fysisk aktivitet at gøre, så det giver næsten sig selv. Det gør jeg ikke på grund af håndbold, men det gør jeg mere, fordi jeg gerne vil holde mig i fysisk form, og fordi at fysiske aktiviteter også gør noget godt for mig. Jeg vil faktisk sige, at mit cancerforløb har ikke gjort det mindre vigtigt. Jeg brugte i en lang periode fysisk aktivitet som sådan hvad kan man kalde det? En målestok for, at jeg ikke var syg. Forstået på den måde, at jeg, og det kan man jo lide eller lade være, men jeg brugte det jo til at sige, at hvis jeg kunne de her ting, så var det i hvert fald ikke, fordi så var jeg i hvert fald ikke syg. Ja. Og der spillede fysisk aktivitet en kæmpe rolle. Mm. Så man kan sige, at den del, den skal selvfølgelig være på plads. Nu er der nok nogen, der sidder og lytter med derude og tænker, at så meget løber vi heller ikke på banen. Og det er jo også rigtigt, vi løber ikke nær så meget som fodbolddommer, når løbet af en kamp. Men det handler mere om at være fysisk fit, sådan at man faktisk også er i stand til at træffe de rigtige afgørelser. Ja. Fordi sagen er jo den, at hvis ens fysiske formåen er dårlig, så vil der være en vis sandsynlighed for, at specielt når tingene de spidser til, så kommer man til at træffe dårlige afgørelser på banen. Ja. Så det er den ene del. Mm. Den anden del handler jo om noget af det, din podcast også handler om. Det handler om den mentale del. Det handler om at være meget, meget stærk i troen i forhold til, at de ting, du gør, er de rigtige. Fordi at jeg må konstatere, at de gange, hvor vi fejler på banen, der handler det ikke nødvendigvis så meget om vi har dårlige afgørelser eller ej. Der handler det rigtig meget om vi måske er i en situation, hvor vi bliver bragt i uføre. Altså vi kommer simpelthen til at stå på en platform, hvor vi bliver forsøgt påvirket fra forskellige kant, og mm-hmm. vi bliver usikre på de afgørelser, vi træffer. Så kan vi godt sidde bagefter og sidde og se, at jamen, afgørelsen var faktisk rigtig nok, men vi lykkes alligevel ikke med det, vi gerne vil lykkes med. Ja. Og det er mental game. Det er kun noget, der sker op i hovedet. Mm. Og så kan jeg til gengæld have kampe, hvor jeg står på banen og tænker, i dag, der er intet, der kan gå galt. Alt, hvad jeg gør, det kommer til at ende godt. Ja. Og jeg kan ikke nødvendigvis lige præcis sige, altså jeg synes, jeg har flest af de sidste. Altså jeg synes, at jeg har flest af de gange, hvor vi kommer til at stå på et fundament, der er så godt, at vi ikke, at det her, det vil blive en succes. Mm. Men jeg kan ikke præcis lige pinpointe, hvad der er, der gør det. Men altså, der er slet ikke nogen tvivl om, at lige så vel som
en badmintonspiller eller en tennisspiller eller en helt tredje, der arbejder med en anden idrætsgren. Lige så vel som at de skal være mentalt stærke, så skal vi i den grad også være det for, at vi bliver en succes. Så det er også en del af forberedelsen. Så hvad gør du helt konkret? Altså har du nogle rutiner for at lave mental opvarmning? Altså kom ind i den der tilstand eller zone eller flow-følelse, ja, som du også nævner. Ja, ja, altså det, jeg vil sige, at vi gør rigtig meget ud af ikke at have nogen ritualer. Fordi at jeg er ikke så vild med ritualer, forstået på den måde. Hvis der så er et ritual, der glipper, så vil vi så kunne komme til at stå med den tanke, at så vil alt blive noget skrammel. Ja. Så ritualer har vi ikke, men jeg vil sige, at vi bruger ret meget tid på sådan, hvad kan man kalde det, mental opvarmning. Altså, jeg vil ikke, vi er ikke nået ud i noget, der handler om mindfulness, men alligevel så prøver vi altså at være virkelig fokuseret, inden det er, at vi går ind på banen. Og der tror jeg, at Jesper og jeg, som ofte så handler det jo om, at vi prøver at få talt igennem, hvad er det i grunden, der skal til for, at vi bliver en succes i dag. Og der kan man sige, at en del af den forberedelse, den går selvfølgelig også på det spiltekniske. Men for at være helt ærlig, så er det ikke nødvendigvis det afgørende. Det afgørende, det handler meget mere om, at vi faktisk formår at ramme det, der handler om retfærdighedssans. Det handler rigtig meget om at ramme det, der handler om at balancere tingene. Og det skal ikke misforstås på den måde, at vi skal kompensere. Det skal simpelthen forstås på den måde, at vi er nødt til at skabe balance i det, folk de opfatter. Både dem, der er inde på banen, og dem, der er rundt om banen. At den måde, som vi håndterer tingene på, det sker ud fra balance. Ja. Så det vil sige, at det, man ser i den ene ende, det er også det, man ser i den anden ende. Ja. Det er fuldstændig afgørende for, at vi når i mål med de ting, vi ønsker at nå i mål med. Helt vildt spændende det her. Og hvordan så, fordi inden vi snakkede sammen, så sagde du jo med håndboldkamp, det er en lang interessekonflikt, hvor der er nogen, der hiver i den ene retning, og modstanderholdet hiver sig i den anden retning, og så publikum, de ytrer sig også lige. Så den her, jeg tænker, det kræver bare nærmere stål, eller virkelig mental vinder mindset. Altså, så under kampene, hvordan håndterer du de her ting? Jeg tror, for det første, så handler det rigtig meget om, at alt det, der foregår, ikke handler om noget personligt. Altså, det skal man huske. Vi træder jo ind i en rolle, hvor vi indimellem skal træffe nogle afgørelser, der strider mod enten det ene eller det andet hold, eller dem, der sidder og ser på. Og når vi træffer de afgørelser, så er det jo ikke fordi, at der er nogen, der synes, at Mads Hansen eller Jesper Madsen er en idiot. Mm. Det handler meget mere om, at man gerne vil påvirke de afgørelser, vi har. Så hvis man allerede er nået dertil, hvor det slet ikke handler om det personlige, så synes jeg, det er langt, langt nemmere at håndtere. Fordi så går det sådan set bare på de evner, jeg nogle gange har til at træffe de rigtige afgørelser. Ja. Og det bliver meget nemmere at håndtere, hvis det er, du har taget det derhen. Hvis man derimod føler sig indigneret, og man har en følelse af, at det her det går på, at det er dig, der er et fjols, jamen så bliver det ekstremt svært at få succes i den her verden. Så det er i hvert fald en del. Og den anden del handler om erfaringsgrundlag. Altså det, man skal huske, det er, at når man ser en håndboldkamp, jeg oplever tit, at der er nogen, der siger til mig, at det ligner kaos, og det ligner noget, som mere minder om indendørs rugby. Håndbold er jo et voldsomt spil, og det er et fysisk spil. Men det, man bare skal huske, det er jo, at vi kan jo se mønstre. Mange af de situationer, der er i en håndboldkamp, på trods af, at håndbold godt kan føles som et komplekst spil, dem har vi jo set 1000 gange. Ja. Altså, vi ser det om og om og om igen. Ja. Det betyder jo også, at vi, selvom at det ser kaotisk ud, så er der mange af de afgørelser, vi træffer, det gør vi jo ud fra noget, der er standard. Vi gør det jo ud fra en eller anden form for kasse, som vi kan putte tingene ned i. Og det gør det meget nemmere. Fordi at ellers så vil du tænke, at vi skal træffe afgørelser, som vi ikke har oplevet før, men det har vi jo. Vi har jo set det virkelig, virkelig mange gange. Og deraf handler det jo også om, at handler det jo rigtig meget om teamwork. Det handler jo om, at eftersom vi er to på banen, så skal vi jo udnytte de ressourcer, vi nogle gange har i at have fire øjne. Og en af de største landvindinger, vi overhovedet har haft i håndbold, og for den så skyld også i mange andre idrætsgrene, det er jo headset-kommunikation. Ja. Det er jo det med, at vi on the fly kan kommunikere med hinanden, og vi har faktisk en chance for næsten at kalde afgørelser, lige så snart de sker, inden den anden overhovedet når fløjt. Ja. Så
på den måde så er teamworket også vildt vigtigt. Men hvordan rent praktisk, fordi også kommer lidt tilbage til forhold, men sådan, inden I skal dømme en kamp, er der så sådan lidt sådan, at vi skal lige være opmærksom på, at vi har ham her eller hende her, og gør sådan og sådan, eller hvad gør I der? Ja, det, altså vi bruger jo meget tid på video. Altså vi ser jo rigtig meget video, både, hvad kan man sige, hele kampe af vores egne kampe. Det handler jo rigtig meget om vores, det handler meget om placeringer, det handler meget om at stå de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Ja. Men det handler også virkelig meget om kropssprog. Det handler rigtig meget om vi faktisk ligner nogen, der tror på det, vi gør, eller at vi kommer til sådan at handle reaktivt. Altså om vi kommer til at handle på noget for sent. Der skal ikke ret meget til, før at du opfanger usikkerhed. Og det ser ud som om, at vi faktisk ikke præcis har styr på tingene. Mm. Der skal ikke vildt meget forsinkelse til i afgørelser, inden det er, at folk ikke stoler på en. Så derfor så er det også bare vigtigt, at den måde, vi reagerer på banen, og det, som folk de ser, at det faktisk ser ud som om, at det er noget, vi tror på. Ja. Og hvordan får I træning i kropssprog? Får jeg lyst til at spørge nu her ud af det blå, faktisk, når du siger det der? Ja, det har vi haft, og det er også noget, som vi sandsynligvis kommer til at gøre noget mere i. Altså, vi har faktisk flere omgange haft besøg af en skuespiller til vores samlinger, til vores dommersamlinger, fordi at vi deraf jo lige præcis bliver trænet i den måde, som vi nogle gange ser ud på, fordi en del af vores kommunikation på banen, den foregår jo nonverbalt. Ja. Altså, den foregår jo med fakta, og den foregår med ansigtsudtryk, og den foregår med den måde, som vi overhovedet ligesom fremstår på. Ja. Så derfor er det jo bare rigtig vigtigt, at vi også viser os fra den bedst mulige side, når det kommer til kropssprog. Jeg tænker også det, at i forhold til at være mentalt stærk, så tæller du også bare det, den forberedelse, at fysisk så skal jeg være fit, fordi så kommer der mest energi op til min hjerne, og jeg kan træffe de bedste afgørelser. Men også, at der er overensstemmelse mellem de beslutninger, jeg laver, og den måde, jeg viser det, verbal eller non-verbal i jeres tilfælde meget. Det giver rigtig god mening. Mm. Hvordan er det efter, når I så har, eller der også er halvleg, og er der sådan nogle ting, hvordan foregår det, når I har pause og evaluerer efter kampe? Ja, men altså man kan sige, at vi debriefer jo selvfølgelig efter kampene. Altså det er helt lavpraktisk, så foregår det på den måde, at efter alle kampe, der bliver lavet en evaluering. Og den bliver lavet af observatøren, som er ham, der sidder ved dommerbordet under kampen. Og den foregår sådan helt lavpraktisk ved hjælp af videosekvenser, fordi der under kampene bliver tagget et hav af videosekvenser i forhold til vores afgørelser. Så vi bruger en hel del energi på at se på enkelte afgørelser, og det munder altid ud i en eller anden form for evaluering og en karakter, som så indgår i sådan en samlet ranking på sæsonen. Og det betyder jo også, at det er faktisk også den, der danner grundlag for, hvem der dømmer de afgørende kampe til sidst, og hvem der skulle stå i en situation, hvor de faktisk bliver degraderet eller bliver rykket ud af den pågældende række. Ja. Så det betyder ret meget. Men vi laver selvfølgelig også selv en hel del, fordi at klart nok, at vi får den der umiddelbare reaktion efter kampene, betyder selvfølgelig noget. Men derudover, så gør Jesper og jeg også altid det, at vi bruger endnu mere tid efterfølgende, både enkeltvis og også sammen, når vi er samlet. Vi har jo forholdsvis meget tid sammen, også når vi flytter os rundt, både i landet, men også når vi er ude at rejse. Ja. Så det gør vi ret meget brug af, men selvfølgelig er video et ret afgørende element, ligesom jeg tror, at video også er et ret afgørende element for både spillere og trænere. Hmm. Hvis der nu sidder nogen derhjemme og siger, okay, jeg er lidt mere end 10 år, men jeg tænker, okay, det som Mads laver, Jesper laver, det kunne jeg godt tænke mig. Hvorfor skal de begynde at blive håndbolddommere, som har givet dig så meget? Jamen, det skal de, synes jeg, af flere forskellige årsager. For det første, fordi at det giver rigtig meget til alt muligt andet end lige præcis håndbolddommergerningen. Det åbner op for, at man bliver rigtig dygtig til at træffe beslutninger i et ret hektisk miljø. Det åbner op for, at de fleste vil blive ret dygtige til at kommunikere. Der er rigtig meget konflikthåndtering forbundet med det. Og dernæst så kan der selvfølgelig også være en karrierevej, som kan åbne op for, at man faktisk kan komme til at beskæftige sig med
med elitesport på topplan, på trods af, at det ikke foregår som, hvad kan man sige, aktiv udøvende, men der, hvor man skal få alting til at fungere i løbet af en kamp. Så jeg synes der er vildt mange positive ting forbundet med det, som man måske ikke nødvendigvis lige kan få øje på sådan med det blotte øje, fordi det, man ofte vil tænke, det er, at vores verden, den handler primært om at få skæld ud, og handler om, at der er nogen, der er utilfreds med de ting, vi laver, men det er et virkelig lille element. Altså, alle de andre ting, som jeg er inde på her, fylder meget, meget mere. Ja. Den er her med givet videre. Fedt, Mads. Mads, vi skal lige have rundet håndbold af, og så skal vi lige snakke sådan lidt generelt, men vi har et andet spørgsmål fra Nina Oline Kofod, som spørger omkring det her, hvordan i hverdagen træner du dit mindset til hverdagens udfordringer, så det ikke påvirker dig uhensigtsmæssigt. Og det synes jeg, vi har snakket lidt om. Men hvad er det så, som nogle gange kan trick dig, sådan at, ej, jeg kan faktisk ikke være den her mentale vinder? Så er der nogle ting, som sådan kan trick dig, og så måske, det er jo sandsynligvis noget, du arbejder på at udvikle. Ja, altså man kan sige, at hvis jeg lige skal tænke det ind i en håndboldkontekst, så kan jeg godt blive trigget, når det er, at jeg, når jeg finder ud af, at der er nogen, der forsøger at manipulere mig. Altså, hvis jeg har nogen, som ikke bare ytrer sin utilfredshed, fordi jeg er dårlig, men mere eller mindre ytrer sin utilfredshed med de ting, jeg laver på banen, i en retning af, at det sådan får karakter af manipulation. Det bryder mig ikke sådan super meget om. Nej. Og der kan jeg sgu godt blive lidt hård i filten, fordi at det er noget af det værste, jeg ved, det er sådan manipulation. Og så vil jeg også sige, at jeg ved ikke, om det handler om det mentale, men vi har jo en udfordring i al sport, som handler om, altså som handler om skuespil, handler om det, jeg nærmest vil kalde snyd. Ja. Fordi det er noget af det aller værste at håndtere, det er jo, hvis der er nogen, der prøver at forgive noget, som faktisk ikke er foregået. Og det er et af de områder, som vi har sværest ved at håndtere. Og det vil jeg også sige, det kan virkelig også påvirke mig, ja, jeg ved ikke, både fysisk og for den sags skyld også mentalt, for der kan jeg nærmest blive rasende, hvis der er nogen, der prøver at snyde mig på den måde. Ja, og hvordan håndterer du det så? Fordi at håndbold, det går mega stærkt. Altså også, som du siger, jamen, der er ikke tid til, at jeg kan lade mig blive påvirket af det, og du kan blive rasende. Hvad er din hemmelige våben til at komme videre? Ja, men jeg ved sgu, jeg har et, det ville være dejligt at sige, at jeg har et hemmeligt våben. Altså, jeg synes jo igen, så taler vi jo rigtig meget om en erfaringsrygsæk. Og når du har set nogle ting mange gange, så kan du godt begynde at få en fornemmelse af, uden at blive forhåndsindtaget, så kan du godt begynde at få en fornemmelse af, hvis der er noget, der peger i den forkerte retning. Mm. Og der vil jeg sige, at der prøver vi jo virkelig at træffe nogle afgørelser, som også nogle gange bliver sådan lidt hårde, forstået på den måde, at vi jo, der er også en risiko for, at vi tager fejl. Men det er et område, som vi virkelig prøver at sætte ind over for, fordi at det er ødelæggende for alt, hvad der har med sport at gøre. Og i den sidste ende, så kan det jo være med til at flytte resultaterne det forkerte sted hen, hvis det er sådan, at vi ikke formår at luge ud i det her. Så jeg tænker, et svar må være, at indimellem tager vi simpelthen en chance. Og det må vi jo leve med, at vi nogle gange tager fejl. Men vi bliver simpelthen nødt til at prøve i ny og næ at tage en chance og håbe på, at det vil gøre det rigtigt. Ja. Super. Mm. Og tak til Nina Oline for spørgsmålet, og Karina også. Se, Mads, rent overordnet. Der er nogle af os, der elsker håndbold, der er nogle af os, der elsker alt muligt andet i livet, men mange af os har det her ønske om, at jeg vil gerne gøre det godt i livet, eller jeg vil gerne blive 1% bedre hver dag. Så til de lyttere, som gerne vil være mere mentalt stærke, hvilke tre gode råd, hvis du skulle give tre gode råd til vores lyttere, følg dem, og du vil blive mentalt stærkere. Eller du har i hvert fald muligheden. Ja, altså, for det første, så kan jeg sige, at jeg synes, det handler rigtig meget om at være afslappet. Altså, det kan godt virke sådan laissez-faire at sige det på den måde, men jeg tror bare, at hvis man sådan hysterisk og ikke helt for tænkt tingene ordentligt efter, jamen, så tror jeg ikke, der er ret stor chance for, at man når sin mål. Altså, så for mig, der handler det rigtig meget om at være sådan tilbagelænet og afslappet. Det hjælper mig rigtig meget. Dernæst så vil jeg også gerne lige gå tilbage til det, som jeg også sagde indledningsvis, det her med små målsætninger.
Det spiller en stor rolle, og jeg bruger det rigtig meget i mit liv til at blive dygtigere, og jeg indfri de lidt større målsætninger, som jeg har. Mm. Det hjælper mig i min dagligdag, både når jeg skal håndtere mine børn, og når jeg skal være en god mand, og når jeg skal være en god kollega, så hjælper det mig rigtig meget, at jeg formår at komme i mål med mange af de her små målsætninger, som jeg sætter mig. Ja. Så det spiller også en rolle. Og så bliver jeg nødt til at sige, det handler altså også om at have det sjovt, og det ved jeg godt, det er let. Men sagen er jo bare den, at hvis man har nogle langsigtede målsætninger, hvis hele vejen derhen, den ikke er sjov, så tror jeg simpelthen ikke på, at den målsætning, man har sat sig, er den rigtige. Og det er i hvert fald noget af det, som jeg måske også efter min cancersygdom kan ikke mere og mere genkendende til. Mm. Det er, at midlet, det er virkelig vigtigt. Det er vigtigt, at det er sjovt på vejen, fordi ellers så er målet ligegyldigt. Og jeg kan i den grad sige, at det spiller en stor rolle nu, fordi som du også var inde på før, så har jeg med min håndbold prøvet alt. Altså jeg har stået alle steder, jeg har været i 50 lande med håndbold, yeah. og jeg har stort set dømt alle de finaler, der findes. Yeah. Så det er jo ikke længere de der målsætninger, der driver det. Det, der til gengæld driver det nu, det er jo vejen derhen, mm-hmm. fordi det er skide sjovt, og det er givende. Og det giver mig noget sådan på daglig basis, at jeg stadigvæk kan formå at dygtiggøre mig inden for mit felt. Så det er i hvert fald et budskab herfra, det er, at det skal altså være sjovt på vejen. Det taler lige ind i mit hjerte, fordi at indtil videre, så skal vi kun være her én gang i hvert fald, men også netop, som vi snakkede om tidligere, men når man har været tæt på, jamen, er jeg her i morgen eller ikke, jamen, så får man måske også gjort de der tanker eller den der refleksion, som du snakker om. Det er jeg gider du ikke ringe, hvis du finder ud af, hvordan vi kan være her flere gange. Det kunne være meget rart. Ja, altså jeg tror på det, men indtil videre, så ved jeg ikke noget. Nej, men jeg er helt enig med dig. Og jeg ved godt, det er lettere sagt end gjort. Altså det er jo lettere sagt end gjort, fordi alting kan jo ikke være sjovt. Men altså igen, så må jeg bare sige, det starter også ved dig selv. Ja. Altså når du står op om morgenen, så starter det ved dig selv, om du har lyst til at være et røvhul i dag, eller du faktisk har lyst til at bidrage med noget positivt til dine omgivelser. Så jeg ved godt, vi har talt om det tidligere i podcasten, men jeg synes bare, det er vigtigt. Ja, og det kan ikke siges så tit, så fuldstændig godt, vi lige fik den med igen. Se Mads, vi skal snart til at runde af, og jeg har så meget andet, jeg gerne vil spørge dig om, men vi skal jo også, jeg ved ikke, om vi trætter lytterne, men vi vil i hvert fald sige, vi skal også sige, det var så den her episode her. Men Mads, jeg kunne godt tænke mig lidt, bare lige for at, hvis nu håndbolddommersituationen, eller med Kukura, for du er også i gang med at udvikle virksomheden her sammen med din partner, men når du nu er den allerbedste udgave af dig selv, hvad er det så, du ser for dig på din indre skærm? Det er sådan den ene del. Hvad mærker du? Hvad føler du indeni? Og så indeni, er der nogle bestemte lyde eller noget, som du sådan hører? Altså den her med, når du er den bedste udgave af dig selv, det kan være, når du sætter dig op til noget, eller når du er i det. Ja. Jamen, jeg ved ikke, om der er nogen. Jeg forstår godt spørgsmålet, og jeg tænker jo også, at der sikkert er nogle ting, jeg kan genkende. Umiddelbart kan jeg ikke lige, har jeg svært ved lige at udtrykke det. Mm. Men jeg kan bare sige, at jeg er altid den bedste udgave af mig selv, når det er sådan, at jeg formår at få lavet de der fysiske ting, som jeg meget gerne vil lave. Altså, det kan man jo også sige, om det er jo let sagt, at man bare kan, du ved, styrketræne eller lave CrossFit eller hvad fanden det måtte være. Men det betyder alt. Det betyder alt for mig. Det er, at jeg hele tiden sørger for at holde mig i god fysisk form. Og jeg kan bare sige, hold nu fast, motion, det gør meget. Altså, ja. Det er helt vildt, og det er jo ikke altid nemt at komme ud af sofaen. Eller jeg har da også dage, hvor jeg tænker, hold nu, i dag der har jeg bare ikke lyst til at lave noget fysisk. Men når jeg så har gjort det og slæbt mig afsted, det er der, hvor jeg er den bedste udgave af mig selv. Og det er der, hvor jeg kan være mest for andre, og det er der, hvor jeg kan være mest for min familie og mine børn. Så det er jo et lavpraktisk råd, men dem, der ikke bruger det sådan på daglig basis eller flere gange om ugen, de skulle tage at gøre det. Og det snakker jo så godt ind i Danmarks Idrætsforbund, så DGI's kampagne her, Bevæg dig for livet, som kører frem til 2025. Så den er her med at give videre eller opfordring og, Hvis jeg lige må sige en ting mere, så tror jeg også bare at, og det er også lidt en floskel, men den bedste motion, det er jo den vi laver, det er jo ikke den vi tænker på at lave, og, yes.
Og jeg synes bare, det er så vigtigt, og nu kan man også se det her i forbindelse med corona, at der er så mange, der er begyndt at gå. Det er jo fuldstændig lige meget, hvad det er for en motionsform, man nogle gange praktiserer. Ja. Men helt ærligt, der er ikke mange, der kan sige, at de kommer hjem fra noget, de enten har lavet selv, eller endnu bedre sammen med andre, og tænker, at de havde det dårligere, end inden de gik i gang. Altså, og for mit vedkommende, der må jeg sige, nu er jeg jo blevet en af de her paddeltennis-entusiaster, som der efterhånden er kommet rigtig mange af i Danmark. Og jeg kan bare sige, når jeg kommer hjem derfra, og har været en del af det her fællesskab, og vi har drillet hinanden, og vi har selvfølgelig også fået en god match inde på paddelbanen, jamen jeg har det fantastisk. Ja. Og det bare det her med at indgå i fællesskaber. Altså jeg kan mærke, at jeg sådan bliver helt, altså nærmest sådan positivt opstemt, fordi at der er jo ingen, der er en del af et fællesskab, uanfægtet af, om det handler om fysisk aktivitet eller ej, som får det dårligere, når det er, at de er færdige med det fællesskab, de nogle gange indgår i. Så jeg synes, det er skønt, at Danmarks Idrætsforbund, de har sat fokus på det her. Det er simpelthen så godt. Ja. Det er modtaget rådet her. Kom ud og bevæg dig, og gerne sammen med andre. Og det, der er lavet massiv forskning i også, at sige, jamen, hvordan er det, at vi oplever ikke lykke, men i hvert fald, at vi trives og lever længere og gør noget for sig selv, men også sammen med andre. Fedt, Mads. Se, Mads, hvis du skulle nu give dit yngre jeg et godt råd, hvad skulle det så være, og hvor gammel er dit yngre jeg på det her tidspunkt? Uha, nu har jeg jo en søn på 15, som lige netop er startet på gymnasiet. Mm. Og ham kunne jeg faktisk godt give et godt råd, eller sætte mig selv i hans sted og give et godt råd. Ja. Og det gode råd, det vil helt sikkert gå i retning af, og jeg ved godt, det er let, fordi sådan tænker man ikke, når man er 15 år, men det vil helt sikkert gå i retning af, slap af og nyd livet. Mm. Og undlad at spekulere på alle de forskellige normer og alt det, som vores samfund definerer, men gør det, der er godt for dig. Ja. Og træf din valg ud fra, hvad der gør dig godt, og ikke hvad du tror, der fremmer din karriere, eller det, du kan tjene flest mulige penge ved. Altså, jeg det vil jeg ønske, jeg kunne have fortalt mig selv. Mm. Altså, fordi det kan jeg mærke i dag, at det er det, der gør en forskel for mig. Ja. Det er det her med, at jeg faktisk gør det, som giver mig positiv energi, og det, jeg godt kan lide. Det spiller bare en kæmpe rolle, og det kunne jeg da godt tænke mig, at jeg havde vidst, da jeg var 15 år og startede på gymnasiet. Ja. Fantastisk råd. Hvad så, og det er nogen synes, det er sådan et mærkeligt spørgsmål, nu ser jeg, hvordan du reagerer på det, det er lidt spændt på. Hvis du nu kan give dit ældre jeg et godt råd, hvordan vil rådet så lyde, og hvor gammel er du på det tidspunkt ude i fremtiden? Nu kommer jeg måske til at gentage mig selv lidt, men det er fint. Ja, men hvis jeg skulle give mit ældre jeg, og det er måske sådan pensionist jeg, godt råd, ja. Så selvom at kroppen den værker, og alting det gør ondt, så bliv ved med at holde fokus på fysisk aktivitet, og bliv ved med at indgå i fællesskaber. Fordi at, som du selv er inde på, så er det både videnskabeligt bevist, at vi lever længere, når vi indgår i fællesskaber. Yeah. Men også bare fordi, at vi trives altså bedst, når det er, at vi er en del af et fællesskab. Så det vil være et råd til mit ældre jeg. Yeah. Ja, og så vil jeg også sige, at min kone og jeg har tit kigget på hinanden og sagt, at når vi nu forhåbentlig sidder sammen om 20 eller om 30 år, så skal vi altså huske ikke at være blevet nogle gamle sure røvhuller. Vi skal altså stadigvæk huske på, at vi skal være noget for vores børn og dem, der er rundt om os. Og det prøver vi at minde hinanden om. Og det håber jeg på, at vi kan blive ved med igennem livet. Det er dejligt. Og vi håber, Marianne, hun hører det her. Nå ja, det skal vi lige huske om. Så super. Mads, sidste to spørgsmål. Hvem kunne du godt tænke dig, at jeg inviterer indenfor i Mental Vinderstudiet eller podcasten her? Hvem kunne være interessant at få med? Der er virkelig, virkelig mange gode. Der er virkelig mange gode bud. Men jeg har, jeg har i hvert fald to gode bud. Ja. Og det ene er lidt fra egne rækker. Og det ved jeg ikke, om jeg må, men jeg gør det alligevel. Endelig. Jeg kunne vildt godt tænke mig, hvis du tager fat i min fantastiske bestyrelsesformand i Kukura, som hedder Frans Hammer. Ja. Og Frans, han,
har mange forskellige kasketter, og det er også derfor, han er super interessant. Ja. Men den ene del af Frances virke, det går jo i, at han er næstformand i Danmarks Idrætsforbund. Og der er jo ja. Selvfølgelig også bevæger sig rundt i alt, hvad der er med elitesport at gøre, og også en masse sportsgrene, som jeg vil ønske fik meget mere opmærksomhed, end det i virkeligheden får. Derudover så arbejder han i KMD, hvor han, hvor han arbejder med data og sport. Det vil sige, hvordan kan man bruge de her kæmpestore datamængder til at gøre vores elitesportsudøvere bedre. Og så slutteligt, så skriver han også bøger, og er bare en ekstrem interessant person, også når det kommer til hele den her mentale del. Så ham synes du skulle tage en snak med. Det er noteret. Og så den anden, jeg godt kunne tænke mig, du måske inviterede ind, han er jo også fra min egen lille verden. Han er fra håndboldverden. Og det er en ung gut, som er på alles læber lige nu. Han hedder Mathias Gissel. Ja. Og jeg tror ikke, der er mange, der ikke har hørt det navn, eller ikke kan ikke genkende til det navn, hvis det er sådan, man har set håndbold herinde for den sidste periode. Og noget af det, jeg godt kunne tænke mig, du måske tog op med ham, det var, hvordan det er det her med at komme fra at være så nærmest ukendt til pludselig at være på alles læber, og ja. Hvordan man håndterer det mentalt. Fordi jeg kunne forestille mig, at der er ret mange, der gerne vil have en bid af ham lige nu. Ja. Så hvordan håndterer han det? Alle sider. Tak. Det er også noteret. Det skal vi høre. Så vil jeg gerne sige tak, fordi Mads, du gad at komme og inspirere os, og jer lyttere, der har været med. Og til jer, der er derude og lytter med, hvis du er blevet inspireret, så del den her podcast med to af dine venner, og kender de ikke til det her podcast-univers, så klæd dem lige på til det. Og ellers, så gør vi det igen på tirsdag. Tak for nu.